Men det er din gamle klubstiftelsesdag. Ja. 18. februar. I dag for 79 år siden, der blev Fyns Cykelring stiftet. FBC'erne, det blev det så i tirsdags. Det er en anden ting. Det har du slet ikke tænkt på. Nej. Du går ellers meget op i historie og gamle ting, det som jeg gør. Jeg har taget gamle ting med her. Det er nogle cykelryttersange fra rytterfester. Jeg ved ikke, om du gemmer, ligesom jeg. Men ellers så kan du få dem her. Ja, mange tak. Der er blandt andet en her. Den har jeg faktisk selv lavet. Eller det vil sige, når nu Kurt er her, så skærer jeg den i sin tid op i halsen. Der overnattede vi dengang, vi kørte amatør-seksdagsløb. Og der lå sådan en, og så ændrede jeg bare lidt i teksten, så den blev til FCR, i stedet for til Herning. Det var noget med, jeg kender kun min raser. Han må da gerne det. Jeg synes faktisk, det er dejligt, at Peter Pedersen inviterer dig, og det er jeg også. For vi lavede faktisk et barn på dig, den 18. Også den 18. i 2. 1989. Der fusionerede vi Odense Cykelbaneklub og Fyns Cykelring. Og i hele fusionstankerne der er det så, at vi snakker om, at den skal hedde OCR, Odense Cykelring. Det var sådan en kompromis af navnene. Og de her lov og vedtægter, de var sådan set lavet. Så lige inden vi går til generalforsamlingen, så siger jeg til Peter, synes du ikke, den skal hedde klub, Odense Cykelklub i stedet, for det der ring, det er for gammeldags. Og du har virkelig taleevnerne. Du kan godt få rejst dig op, og så, når vi skal foreslå klubbens navn, så siger du så det. Og den var Peter så med på. Men du har jo forberedt dig vældig grundigt, som du plejer at være. Så du har jo faktisk fået lavet en sang her til OCR stiftelsesfest. Den anden, eller den 18. i 2. 89. Men vi sang den alligevel, og så sang vi så OCK, der hvor du havde skrevet OCR. Her har du så de her gamle sange, og du har den fra stiftelsesfesten. Så 18. i 2. det er virkelig en dato for dig. Ja. Så jeg troede, det var derfor, du havde valgt at holde den. Ja, ja, ja. Værsgo. Tak. Det er min fest. Det er så færdigt. Det er sgu da meget. Jeg vil da godt lige sige en kort bemærkning til det der, at jeg siger, at jeg samler på alt muligt. Hvis der er nogen, der mangler oplysninger angående cykelsporten fra lidt før 48, så har jeg det hele stående i mapper heroppe. Der er nogen, der gerne lige vil vide, eller hvad, om et eller andet år. Temmelig mange gange, at jeg har fået gøjet mig, men hver eneste gang, så prøver jeg at få læst af en. Du får jo al den tid. Tak, Lasse. Det er interesse, man har. Ja, det må man sige. Jeg skal lave et lille museum. Ja. Jeg tror, jeg er 13.